Albert, prøv lige at sige igen, hvad ønsker du dig? Sådan en drage, jeg kan køre på legepladsen. Ja. Og en ræv, jeg kan køre på legepladsen med. Ja. Det gør jeg. Og hvad var det mere, du sagde? Og så ønsker jeg mig en motorcykel. Nå. Og så ønsker jeg en hoppeend. Det er min anden gået i stykker. Nå. Hvad er det for en Og hobby? det er sådan en, man kan sidde og så hoppe på den. Okay. Det er den samme som den røde. Sådan en. Okay. Fordi den er gik i stykker. Ja. Man kan slet ikke hoppe mere på den. Er det fordi- det er en hoppeged, du mener? Ja. Der er sådan en hoppeballon. Ja. Mm. Ja. Kan du finde på mere? Og der er sådan en vandpistol, der kan skyde der og der og der og der. Mm. 4 huller på. 4 huller. Og så skal man lige trække den her. Mm. Heroppe i toppen. Ja. Så skyder jeg der og der og der. Oh, det er vildt. Det er vildt. Sådan en anden pistol her. Der mangler ikke mere. Så mangler der ikke mere? Nej, Okay. så mange ting vil jeg have. Så er fødselsdagen slut.